Ui. Jamen, Det er fint, det er fint, det er fint. Vi skal næsten pushe den ned på det her. Ja, det tror jeg også. Det er fint. Det er godt. Ja. Så er der ild. Sæt den der op. Så skal vi bare lige vente lidt og se, om det får gang i det her. Ja. Stille og roligt. Jeg tror ikke, at det er Gang i det her. Shit. der er der mere gang i det her, end der var før. Ellers er der de her pinde her. Jeg vil prøve at begynde at bygge lige så stille op med dem. Så er det bare ikke for meget af. Ja. Det er lidt svært at bygge et pagode lige nu, Ja, ikke? Jo, Men så fordi skal vi den have- der den ligger her- ellers Den oven lidt i ud det til hele. siden, sådan her, og så de her Ja, god idé. forbi, sådan der. Stille og roligt. Skal vi bare... Det er sgu da fucking godt. Den der ser, om vi får... Det er de her store nu, ikke? Vi har, jeg tror vi... Pas på med. Hold det okay. Ikke mere. Jeg tror bare lige, vi skal vente på det, for det fanger det her. Mm. Men Så der kan er vi- ild i den nederste lag, kan jeg se. Ja. Pind. Eller det er svært at se om, men det ligner, det kommer ud fra pinden. Den her, det var en af de der. Det var meget godt. Ja, nu har jeg ikke nogen. Skal vi prøve at banke